karate. Er det fordi, du har sådan en baggrund, du er sådan stærk? Ja, kan du se? Jeg kan godt vise dig det. Okay, kan du vise mig? Hvad vil du vise mig? Sådan karate-hug, eller hvad vil du gøre? Ja, prøv at se her, jeg kan gøre det i dag. Prøv at se, jeg klarer det sammen. Skal jeg med?